passe på. For han er dygtig til det der. Han skal snart over køre i Spanien. I Tyskland, eller et eller andet. Ja, han skal ud og køre i Tyskland sammen med Karsten. Og der kommer han så med fuld fart. Og han laver lige tohjulsfinten. Og han drejer, og han drejer. Øj, hvor er det godt lavet. Han drejer, og han drejer. Og han drejer, og han drejer, og han drejer, og han drejer. Og han drejer. Der er ingen, der er bedre end ham til det, det kan jeg love dig for. Jeg laver lige julenfarmer. Åh nej. Åh nej, for helvede. Sådan, far. Det var virkelig noget.